Halvdelen af verdens transport af varer foregår med de motorer, som bliver lavet med MAN diesel. Det her sted er jo en gammel kraftstation, og på det tidspunkt, den blev bygget i 1932, der dækkede det faktisk 20% af Københavns elforbrug. BRV og dieselmotorer, de startede egentlig ikke med skibe, men startede med et ønske om at producere motorer til at lave strøm og til at lave kraft på mindre fabrikker. Så betød BRV, men også andre danske fabrikker på daværende tidspunkt, at man kunne elektrificere Danmark lokalt. Hvis man kigger ned, så vil man kunne se, at der er cirka 5 meter ned, og op er der også tilsvarende 5 meter. Så det er en ganske stor motor. Den her, sådan en motor, den her størrelse, den havde jeg så stor, så jeg havde foreslået min kone, at vi skulle skiftes ind i den her motor. Ikke den her motor, men en tilsvarende moderne motor. Men det ville jeg synes var vældig romantisk, men jeg kunne ikke få min, desværre ikke få min kone overbevist om det tilsvarende. Normalt så ser vi jo ikke, at Danmark er en stor søfartsnation, fordi alle skibene er ude at sejle. Det er en af de ting, som vi også føler som en fælles opgave, som vi tager del i, nemlig at udbrede viden om Danmark som søfartsnation. Vi deltager i en lang række projekter sammen med danske rederier, men også andre danske producenter af udstyr til skibe. Formålet med det samarbejde, det er at reducere forureningen, som kommer fra skibsfart. Målsætningen på det, det er, at vi skal reducere CO2-udslippet med 30%. Selvom vi er kun 2.000 medarbejdere og ikke producerer motorerne selv, så har vi faktisk en mulighed for at påvirke forureningen i store dele af verden. Vedligeholdelsesarbejdet på sådan en motor er langt større end på en moderne motor. Typisk den første og den tredje søndag i hver måned. Og der starter vi den op i ganske kort stykke tid. Og dem, der ikke har oplevet den, de vil jo kunne komme her og høre, at det er en enestående oplevelse. Det er en meget rytmisk lyd, som der er. Og det er ikke kun for, om jeg så må sige, motorentusiaster. Selv min kone er meget begejstret for den lyd, den kommer med. Jeg er sikker på, at hvis man kommer herud og kigger på motoren og hører den køre, så vil man forstå den fascination, vi har. Der er jo ikke kun den store her, vi har også en lille motor, og det er en meget rytmisk motor. Men det sjove, man så kan se, det er, når motoren så begynder at køre, så står alle børnene, de står sådan og danser til den her rytme, til den her motor. En dyb fascination af den her motor. Og det er altså, det er næsten bevægende at se. Er det den her, vi stopper med inden? Okay, jeg ville bare tage kompressionen, så var det det.